Som nogen af jer nok ved, så havde jeg en rimelig dårlig VL i sidste VL. Og ligesom i rigtig fodbold, så kan man tabe omklædningsrummet, og det gjorde manager Matt her. Han tabte selvfølgelig omklædningsrummet, det var selvfølgelig hårde tider, men sådan er det jo. Og det vil sige, at der var nogle spillere, der skulle sælges, der var nogle positioner, der skulle løres om på. Det der er blevet lavet om på nu, så nu har jeg fået et nyt hold til den nye VL med nogle lidt spændende spillere, synes jeg i hvert fald selv. Og ny formation og det hele, og det er derfor, jeg tænkte, at det var på tide, vi lavede endnu en swap. Så som I kan se, så er vi inde i FIFA, det skønne FIFA, og vi har holdet klar at stille op i en 4-5-1 til at starte med. Det er ikke den formation, jeg bruger in-game, skal det lige siges. Men lad os da bare stå ud på mål. Der har vi egentlig fået en ny en. Jeg tror, der er 5 ændringer på det her hold, faktisk, i forhold til mit andet hold. Men før der havde jeg taget Stegen på mål i min sidste squad, eller mener det var. Og nu har jeg fået Allison ind. Det er egentlig bare på grund af kemimæssigt, at Allison er rød ind, i stedet for at tage Stegen. Så det er egentlig derfor, Allison er rød ind. Decent keeper. Har nogle fejl i sig, jeg synes, bolde tæt på ham. Dem kan jeg nogenbart ikke rigtig tage, når de ligger lige sådan i midt af luften, så vil jeg sige sådan midt af målet, så har han svært til tider ved at tage de bolde, men jeg synes, at Stegen er bedre end ham, men han er en finere keeper som sådan, så det går egentlig, det går egentlig lige. Springer videre, så har vi lige en Semedo her, der skal have en kontraktforlængelse, kan jeg se. Semedo, Diesen højreback igen, jeg synes, han mangler lidt fysik, men ellers er han egentlig udmærket også. Jeg vil sige, der er bedre på markedet. Som sagt, så er der en Cancelo, der er en Kurt Walker, der er sådan lidt af hvert, hvis det er, og masser af facility, som I nok kan høre. Men Semedo, han er decent, og igen, som sagt, så har han lidt mere også grund af kemi, men han er også en god spiller. Jeg siger bare, at der er andre højrebacks, hvis man spiller uden kemi, så havde jeg nok ikke spillet med Semedo, men han er en god, hurtig højreback, god teknik også, så han er fin derovre. Han mangler, som sagt, lidt fysik, lidt kropsbygning, men ellers så er han sgu egentlig meget decent, Semedo. Springer videre, så har vi Lenglet hernede, en spiller, som jeg tidligere har prøvet, men bare ikke har været rigtig tilfreds med ham, når jeg har brugt ham, så sådan jeg føler, altså han har været meget tung i det, synes jeg, til tider, og det har gjort sådan, jeg ikke har været stor fan af Lenglet som sådan, men jeg vil faktisk sige her i anden omgang, at de her 21 kampe, jeg har spillet med Lenglet her, der er det faktisk gået godt. Jeg vil faktisk sige, at han har været god dernede. Lige så god som folk, de taler ham op til, så god har han faktisk været dernede. Så det er jeg selvfølgelig glad for, at jeg får det til at fungere, fordi det får selvfølgelig også hele holdet til at gå op. Så det er jeg selvfølgelig glad for, så Lenglet er godkendt fra min side af i hvert fald. Springer videre, så har vi den bedste centerback spiller, kan der ikke være nogen tvivl om. Van Dijk selvfølgelig, ikke så meget at sige om ham, han er jo bare kæmpe stor monster, der fylder rigtig, rigtig meget dernede. 52 kampe har jeg spillet med ham indtil videre, han gør det selvfølgelig, som han også gjorde. Jeg har haft ham tidligere på året, så jeg har ikke så meget at sige om ham, han er selvfølgelig bare monster. Jeg ved ikke, om jeg havde ham på mit tidligere squad eller egentlig, men jeg har i hvert fald haft ham væk fra holdet i noget tid. Og så endelig fået Coins til at få ham ind igen, så det er selvfølgelig mega, mega lækkert. Springer videre, så har vi vores første Team of the Year nominering. Ej, jeg tænkte, det kunne være sjovt at få sådan nogle kort her. Jeg synes, det er fedt kort her, og så tænkte jeg, det kunne sgu være sjovt, og jeg tror, jeg gav... Hvad gav jeg? Der er lidt plus stats hister her, men jeg tror, jeg gav 20k eller 30k eller sådan noget mere for det her, så tænkte jeg, ja. Fuck it, vi gør det, vi har masser af coins. Så Robertson, ikke den bedste venstreback i spillet som sådan. Jeg synes, han er en god venstreback, men ikke den bedste. Jeg vil sige, men de fra Real Madrid selvfølgelig er det bedste, umiddelbart af de, hvad skal man sige, guldspillere selvfølgelig. Men Robertson, han har sgu egentlig også meget decent venstreback. Nok den anden bedste, jeg har prøvet i år. Jeg har ikke prøvet Telles og så videre endnu, men Robertson har jeg også prøvet før, han i spillet, og jeg synes sgu egentlig, han er en meget udmærket venstreback derovre. Har altså han har næsten samme fysik dernede som Semedo, men han er bare lidt mere bred i forhold til Semedo, så det gør ham lidt stærkere på en eller anden måde. Så det er selvfølgelig fint. Og så har han god pace, fin dribling, fin aflevering. Han er sgu egentlig en meget god venstreback at have derovre. Springer videre, så har vi den gode gamle Messi. 471 kampe har han fået for mig efterhånden, og han har spillet lidt overalt. Han har spillet en højre kant, han har spillet en... han har spillet angriber for mig, og nu spiller han altså en 10'er-rolle, og så kan I måske regne lidt ud, hvilken formation jeg spiller med nu. Information, jeg ikke har været fan af før, men der har fungeret meget godt for mig indtil videre nu. Og han gør det sindssygt godt, Messi. Jeg tror sgu ikke, jeg kommer til at sælge ham. Hans vendinger er nøglepunktet i mit spil til tider. Så det gør bare en del at have Messi derinde som sådan. Så ikke så meget at sige om Messi. Jeg har haft ham i noget tid. Jeg havde ham vist også på min sidste scorebiller, så jeg tænker ikke, der er så meget at sige. Og så har han 271 mål og 209 assister. Det vil jeg sige, det er rimelig godt i forhold til, at han har spillet både højre kant, 10'er, angriber. Han har spillet lidt af hver. Så det er bare godt at have Messi derinde. Springer videre. Har vi den anden type af de her nomineringer? Det er faktisk De Jong, og De Jong har jeg hørt sindssygt meget godt om, men jeg har ikke rigtig fået prøvet ham, og så tænker jeg, nu har jeg muligheden, så nu prøver jeg De Jong, indtil jeg måske får nogle flere coins, så kan få en icon derinde og så videre. Igen, De Jong, mega kontrolleret på midtbanen, han er stærk derinde faktisk, og han har rigtig, rigtig god partnerskab med min anden, der sender mit center division, kan man kalde det. Så De Jong og min anden marker der har gjort det sindssygt godt indtil videre. Der er selvfølgelig ikke særlig meget slutprodukt på ham i forhold til afslutningen, men det har ikke været nødvendigt indtil videre, føler jeg, for ham. Så ja, han har sgu gjort det meget godt, De Jong. Og springer videre, så har vi selvfølgelig ham, som jeg faktisk har haft helt fra starten. Neymar, 6-7 kampe.
288 mål, 278 assist, det er sgu rimelig pænt, må man sige. Neymar er egentlig ikke så meget at sige om. Vi kender ham alle sammen, han er sindssygt god til at drible, han er 5-stjerne skills, han er 5-stjerne weak foot. Virkelig vigtig i forhold til FIFA 20 meter med at lave de hurtige vendinger osv. Han fungerer bare. Han er en complete player, og nok det bedste guldkort, du kan få til prisen i år, hvis jeg selv skal sige det. Jeg tror ikke, der kan være nogen tvivl efter. Jeg ved selvfølgelig, Messi har lidt af hvert, men tager han ikke 5-stjerne weak foot. Ronaldo har lidt af hvert, men han har ikke de hurtige vendinger. Neymar, han har bare hele pakken, føler og han leverer sku, og det kan man se, han har spillet alt for mig også. Han har også spillet 10'er, angriber, venstre kant. Han har sgu spillet lidt af hvert. Han har også spillet højre kant. Han spiller højre kant for mig nu, så han har været rundt omkring, men han er ikke tilfreds i omklædningsrummet. Han er altid glad. Ikke tilfreds, men hvad mener jeg? Han er altid glad. Han er glad for at være i klubben, og han kæmper for badget, og det er selvfølgelig det vigtigste, selvfølgelig. Så springer vi videre. Så tror jeg faktisk, vi har en af de nye. Nej, det har vi ikke. Vi har Eusebio. Jeg ved ikke, om jeg havde ham på mit sidste squad, eller faktisk, men Eusebio-manden her, han er gay. Og det kan I se på hans stats. Han har leveret for mig since day one. Since day one. Altså, legende, icon. Der er en grund til, at han er en icon. 215 kampe, 257 mål og 136 assist. Det er nok en mand, jeg ikke kommer af med lige forløbe. Jeg ved godt, der er mange, der igennem stiller spørgsmål. Matt, hvorfor har du hans 91 stedet for 89? Og det var egentlig bare fordi, på det tidspunkt, hvor jeg skulle købe Eusebio, der havde jeg ikke råd til hans 89. Fordi hans 89 er dyrere end hans 91. Så jeg har egentlig bare beholdt den her. Og den gør det pisse godt, så jeg tænker, jeg vil jinx mig selv lidt, hvis jeg solgte den her, og så købte den anden. Fordi så kunne det godt være, at jeg følte, at den var dårligere på en eller anden måde. Forstår I, hvad jeg mener? Ja, så nu har jeg bare den her Eusebio 91, i hvert fald den fungerer også sindssygt godt for mig, så jeg kan ikke se, hvorfor jeg skal sælge ham. Spring videre, så har vi en af de nye, og det er også en icon, og det er Blank, der kommer tilbage på holdet. Jeg har også haft Blank førhen i tiden, jeg har kun spillet 15 kampe, kan I se med ham so far. Men Blank er en maskine på den midtbane der, og han sluger alt. Jeg vil faktisk have haft Vieira derinde, men jeg havde ikke lige kørt til det, og så tænkte jeg, fuck it, jeg køber Blank. Jeg skal bare, jeg har, altså, som jeg har sagt i min recap-video lidt af hver, jeg har ikke prægget nok, jeg har ikke trænet nok. Det var de samme ord, det var bare dansk og engelsk. Jeg har ikke trænet nok, og jeg vil ikke kunne vente til rewards på torsdag, før jeg kunne købe en for at kunne træne op til VL for eksempel. Jeg vil gerne have en god VL-performance i den her weekend, og det gjorde, at jeg blev nødt til at købe her i mandags. Der blev nødt til at købe Blank med det samme, så jeg kunne træne hele ugen. Og det har så gjort, at jeg har spillet sindssygt meget Rivals. Jeg har spillet mod mange pros. Lidt venskabskamp og lidt af hvert. Så jeg har haft sindssygt meget træning. 15 kampe, så det er måske ikke så meget igen, men 15 kampe, det er sådan, ja, på 2 dage. Altså, jeg optager den her på en tirsdag, så der er kun gået 2 dage. Så jeg spiller 15 kampe på 2 dage. Det er også fin træning i forhold til mod pros og rivals og lidt af hvert. Der er lidt mere sved over det, i stedet for foot champs for eksempel. Men Blank, sindssygt maskine derinde, gør det pisse godt. Og angriberen selvfølgelig, det er en af de nye. Det er Gnabry. Jeg er kæmpe fan af Gnabry, og han er jo også en gammel Arsenal-mand, så det er godt at se. Jeg lavede dem, jeg tænkte, fuck it, det kunne være super, super sjovt at prøve. Og der er faktisk gjort det fint, han har ikke skruet så mange mål af assist, men han er god at have på banen, føler jeg. Og leverer ind i en okay performance. Så her har jeg mit fulde hold, og nu skal vi selvfølgelig springe ind til det, der er meget anderledes der. Jeg selvfølgelig har en anden formation og nogle andre taktikker. Så I kan lige få at se de fire, jeg har her selvfølgelig. Jeg har en 4-4-2, som jeg næsten aldrig bruger. Jeg har en 4-3-2, som jeg har brugt rigtig meget. Jeg har en 4-3-2, hvis det er, jeg skal have et mål i ultra offensiv. Og så har jeg den, jeg begyndte at bruge, og det er 4-2-3-1. Jeg troede aldrig selv, jeg skulle gøre det i år, fordi jeg troede umuligt, det kunne passe til den måde, jeg skulle spille på. Men at det er faktisk, liggen, jeg har fået de her taktikker fra. Og det var egentlig fordi jeg søgte hjælp. Jeg manglede simpelthen noget hjælp, så jeg tænkte, jeg spurgte Lingen, jeg skal have din taktik. Du var nede i Subi, jeg bliver nødt til at have din taktik. Og Lingen var manden og valgte at sende sig skud til Lingen selvfølgelig. Så jeg tænkte, det kunne være sjovt at prøve. Nu skal jeg bare prøve noget andet, fordi det var gået så dårligt ved, så tænkte jeg skal bare prøve et eller andet anderledes. Et eller andet, som kan give mig en ny motivation. Og det er balanceret, bredde 5, dybde 4, balanceret. Hvad det er, 6 i bredde og 7 spillere i feltet, 3 i hjørnespark, 2 frispark. Og opstillingen, den ser altså sådan her ud, med Eusebio på strikeren, Messi på 10'eren, Neymar på højre, Gnabry på venstre, Blank, De Jong på CDM's. Og jeg ved godt, der er mange, der måske også, hvis det er et spørgsmålstegn at sige, Matt, hvorfor putter du ikke Messi ud på højre kanten, og så Neymar på midten, fordi han er 5-stjerne weak foot. Men Messi er bare ikke hurtigt nok ud på kanten, føler, og det føler jeg også, der er mange, der har sagt før end. Og derfor så spiller han faktisk bare sindssygt godt ind på 10'eren, af en eller anden grund. Han spiller bare bedre derinde. Neymar, han gør det faktisk godt derude, på grund af han netop også er 5-stjerne weak foot, så det giver selvfølgelig fint nok mening. Instrukser skal vi selvfølgelig også lige komme ind til, som det aller sidste i den her video. Eusebio, han er kommet ned bag ved blive fremme. Vi har intet på de 3 cams overhovedet. De 2 CDM, så har vi blive tilbage og dække midten. Og så har vi på baksiden, der har vi blive tilbage på begge 2.
Nothing else. Det var simpelthen det for den her squadbuilder. Jeg håber selvfølgelig at nytte den derude. Som sagt, 4-2-3 er meget ny for mig, men de sidste 2-3 dage, jeg spillede også med den søndag, de sidste 8-9 kampe af Foot Champs, der spillede jeg faktisk også med den. Og jeg har gjort det overraskende godt. Jeg har virkelig spillet godt kontrollerende. Jeg har været god i defensive. Problemet ved min 4-2-3, hver gang jeg har spillet den seneste par år, det har været min offensive. Og jeg føler, at min offensive faktisk fungerer nogenlunde lige nu her. Så hvis jeg kan få en god defensive og nogenlunde offensive også, så tror jeg, det kan gå op i sidste ende. Hvad er det, man plejer at sige virkelig? Angriber vinder kampe, men forsvaret vinder mesterskab. You get the point, ikke? Tak fordi I gav så med. Det var en kæmpe fornøjelse. Som altid selvfølgelig, lad mig høre noget kommentar for, hvad I synes om holdet. Og hvis I har andre spørgsmål selvfølgelig, så skriv dem gerne nedenunder som altid. Tusind tak fordi I gav så med, og vi ses selvfølgelig i næste video. Hej.